Hvorfor snakker du engelsk, dude? Det var sådan for at peppe det lidt op, ikke? Han er totally done for. Vi har snart brug for dig. Du er chokolade. Ja, Smatso. Du bliver altså nødt til at koppe det der gangsterkør. Jamen, jeg får det vådeste kus. Jamen, jeg er altså helt vildt så. Er det mere sammen med din nabo, Kenny? Nej, skat. Jo. Jo. Sej tattoo, mand. Borsen vil gerne se dig. Okay. Ja, det var en del aften i går. Det må jeg sgu nok sige. Hun finder ikke sin trusser i den her uge. Boss! Boss! Jeg må løbe nu. Boss, sejt blad du har der. Tak. Det er Wendy. Jeg quitter, boss. Jeg kan ikke mere. Kom med mig. Vel, noget af det her. Det her, det er min favorit. Jeg tror, jeg vælger den der. Ved du, hvad den skal bruges til? Nej. Det er din død.